Hej, velkommen til Aftale TV. I den her video skal vi kigge på en ovn, der er lavet til larver eller andre store telte. Ovnen her er ret speciel. Den er dansk designet af en fyr, der hedder Thomas. Ovnen hedder Orland Living og er stort set den eneste ovn på markedet, hvor der er glas i. Det kan jeg jo ikke synes så meget, fordi sådan ser brændeovnen jo ud, men på teltovnemarkedet, larveovnemarkedet, er der altså stort set ikke andre ovne, der har det. Og det kan man jo spørge sig selv om, hvorfor, fordi at man kan sige, at den her ovn vejer 16 kilo med skorsten og så videre. Andre ovne ligger på omkring de 10 kilo. Og det er jo så meget i vægt, så du aldrig nogensinde vil tage dem på ryggen og vandre en tur. Det kræver altså, at du kører ud, sejler ud et sted eller har en pulk, hvis det er vinter. Og derfor så betyder vægten af det måske ikke særlig meget. Og så kan man sige, at det her med, at vi kan se bålet derinde, det er altså skide hyggeligt. Og det er rigtig, rigtig godt ting, fordi selvfølgelig skal vi da kunne det. Det skal ikke være en eller anden lukket boks, altså. Nu kan vi holde øje med, hvor meget brænde der er på. Skal der snart en pind mere i, og så videre. Foruden at ovnen også er pæn, så er der altså en masse fede detaljer. Blandt andet så sådan en god detalje hernede under, der kan brænde ligge og tørre lidt. Der er noget fang her til asken inden for ovnen af. Og så selvfølgelig en rigtig pæn detalje, det er håndtaget, der er lavet noget horn. Ikke? Sådan let at åbne og så videre. Vi har et spjæld på. Thomas har fortalt mig, at han er i gang med at lave nogle nye versioner, som er en lille smule dybere. Men der kommer også et spjæld hernede, så man kan få lidt mere udluftning igennem, eller ventilation igennem ovnen. Der sidder et spjæld heroppe, og det fungerer nu fint nok. Altså. Ovenpå her er der en ovn til. Der kan man bage brød, lave lasagne, hvad man nu har lyst til. Igen en rigtig fin detalje med et flot logo her, og lidt horn som låg. Men altså, bage nogle boller og noget brød og så videre i ovnen heroppe. Thomas fortalte mig, at han har haft nogle ovne med sig på tur, også lukkede ovne og så videre. Men det, at den er åben, og man kan se, det gør altså, at hvis det er sådan lidt sur dag, og det regner, jamen så kommer hyggen altså med ind i teltet igen. Det bliver ikke sådan noget, hvor man sidder og det regner, og nu sidder vi bare inde i teltet efter 2 dage, tænker man. Vi skulle måske have taget til Mallorca i stedet for den her sommerferie, men fordi man har den her åbne ovn, så er det altså rigtig, rigtig hyggeligt. Sådan en ovn her varmer, hvis nu har vi et telt her, der er 20 kvadratmeter, og det varmer den fint op. Grunden til, at jeg sidder med hue på i øvrigt, det er fordi, at jeg har virkelig morgenhår, som jeg ikke vil forstyrre dine øjne med. Men jeg kan faktisk, altså når jeg sidder så tæt på her, så kan jeg sagtens sidde i korte ærmer, og det er altså snevejr lige udenfor. Så den varmer godt op, hyggeligt, og forlænger din udesæson med i hvert fald en sæson mere, som selvfølgelig er vinter. Det er klart, at den ligger i den høje ende af prisskalaen, men det synes jeg også er helt fint. Altså, når man ser på detaljerne, hvor fint det er lavet, hvor hyggeligt det er osv. Gode detaljer, og så er det altså feinschmeckerovnen til dit store telt, det er helt sikkert. Det var det. Tak fordi du kiggede med. Du kan også se en anmeldelse af en anden larveovn, der hedder G-Stove, på vores YouTube-kanal. Der kommer sikkert et link hernede, så du kan klikke på.